Jeg har fået stillet den her opgave, hvordan man udregner den her ligning ved hjælp af logaritme-regneregler. Og så har jeg skrevet lidt op her, som jeg vil begynde at forklare om. Først og fremmest, så det jeg vil starte med, det var at isolere det her 0,973 i x'ene. Det gør jeg ved at dividere med 837 på begge sider af lighedstegnet. På den måde går det ud med hinanden her. Som man så kan se, så bliver det så 0,973 opløftet i x'ene er lige med 100 over 837. Og det er jo sådan set fint nok. Jeg skal bare have det til at ligne en regneregel. Og så skal man komme på en god idé. Hernede har jeg en regneregel, som hedder, at log a i x'ene er lige med x gange log i a'ene. Det her, det kunne godt ligne en lille smule den her del. Men jeg mangler jo et log. Og som det nu er med ligninger, så kan du gange med hvad som helst, bare du gør det på begge sider. Og det er så det, jeg gør hernede. Jeg ganger derfor med log på begge sider. Ja, det gør jeg så her. Nu ligner den her del fuldstændig det, vi har herovre i regnereglen. Og som regnereglen siger, så kan jeg omskrive det her til x gange log a. Det er så det, jeg gør her. Jeg siger x gange log, og så mit a, som i det her tilfælde er 0,973. Jeg beholder stadig det her over. Det jeg så skal nu, det er jo at isolere x fuldstændig, fordi det er det, jeg bliver bedt om at udregne. Det vil sådan set sige, at jeg dividerer med log 0,973 på begge sider. Og som man så kan se hernede, så vil på den ene side, der vil stå x tilbage, og på den anden side, der vil stå en brøk og en brøksbrøk, som så vil give det her resultat. Det vil altså sige, at x i det her tilfælde er 77,6237.